Dette er den mundtlige aflevering af modul 4, der omhandler redoxreaktioner. Vi vil i denne aflevering se på dannelsen af rust. Først vil jeg gøre rede for begreberne oxidation og reduktion, derefter vil jeg forklare afstemningen af reaktionen ved hjælp af oxidationstal og ladninger. Reduktion er det samme som elektronoptagelse og betyder altså, at et atom, et molekyle eller en ion optager elektroner. Ved oxidation vil elektroner afgives. Vi ser som sagt på dannelsen af rust, der har følgende reaktion. Fe2+ plus O2 giver rust. O2 har oxidationstallet 0, hvor jern 2+ har oxidationstallet 2+. O vil derfor gå ned med 2, så det går fra 0 til -2. Jern vil gå op med 1, så det vil gå fra oxidationstallet +2 til +3. Der skal efterfølgende byttes rundt, så der står 1O og 2Fe. Vi skal dog have 2O for at kunne danne O2, så derfor ganges 0 O med 2. Det samme gælder for jern. Herefter skal ladningerne afstemmes. Da rust er basisk, afstemmer jeg på venstre side med OH-, så den samlede ladning bliver ækvivalent på begge sider, og jeg tilsætter vand på højre side for at få H'erne til at passe. Reaktionen bliver 2Fe2+ plus O2 plus 4OH- giver 2 rust plus H2O. Til slut skal reaktionen afstemmes, og den ender således 8OH- plus O2 plus 4 jern 2+ giver 4 rust plus 2 H2O, som vi kan se i opgaven. Vi vil derefter gå videre til spørgsmål 2, der omhandler svampene i bægerglassene. Svampen til venstre er forbundet til et batteri, og man kan derfor se, vi ved, at den får overført elektroner derfra. De elektroner, der eventuelt vil oxideres, erstattes af batteriet, og derfor vil svampen ikke ruste. Svampen til højre derimod, der ikke er forbundet til et batteri, er netop rusten, fordi det ikke er tilsluttet noget batteri, der kan erstatte de tabte elektroner. Denne metode kunne eventuelt være brugbar i situationer, hvor jern er i fare for at ruste, eller rusten skal fjernes, blandt andet på cykler eller i gryder. Ellers kan jeg ikke lige komme i tanke om, hvor det ellers skulle være, men det vil være i sådanne situationer.